som North-stjerne til FIFA, der skal du repræsentere FC København i det, der hedder E-Superligaen fremover. Hvordan bliver det? Det bliver rigtig spændende. Jeg tænker, det er jo ganske naturligt, at jeg får den titel på mig. Og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang og forhåbentlig repræsentere FCK på fornemmeste vis. Og vi går selvfølgelig efter at gå hele vejen. Går altid efter at blive nummer 1. Det er ikke nummer 2 eller 3. Det er altid at gå efter guldet. God formiddag og velkommen til det her pressemøde. I dag er det en historisk dag. Det er blandt andet en af de initiativer, som den her lige skal være med til, hvor det skal øjne. Så den udvikling, vi har været i løbet af de seneste år, har været endnu mindre end imponerende. Så det er en historisk dag for dansk FIFA bestemt. Og nu ved jeg faktisk, at du har en historie, der går lidt tilbage med den rigtige version, så at sige, den virkelige version af fodbold, i forhold til, da du kastede dig over computerspillene. Prøv lige at fortælle den. Jamen, jeg er jo født og opvokset på Frederiksberg, så jeg har altid spillet fodbold derinde. Og der var jeg jo faktisk også over at spille i KB i ikke verdens længste periode, men jeg var derovre at spille selvfølgelig med drømmen om at måske kunne blive FCK-spiller. Og det endte jeg jo så med at blive, bare ikke på den rigtige bane, på den virtuelle bane. Det var så Ståles tab, men så er det jo godt, at jeg kan bidrage med noget andet et andet sted. Hvordan er så larm længe at få den blå-hvide trøje på? Ja, det er skønt. Det er skønt at have den på. Og som sagt tidligere, så glæder jeg mig rigtig meget til at repræsentere FCK i den her liga her, og repræsentere den på fornemmeste vis. Og alle kampene, der bliver gået benhårdt efter at vinde de kampe. Så det er helt klart målet at gøre det så godt som muligt, og så må vi se, hvad det bringer. Og hvad er det for en størrelse, det her E-Superligaen i din optik? Det er rigtig stort for dansk FIFA og bare generelt for dansk e-sport og for folk, der følger med. Jeg har jo længe synes selv, at det har en stor underholdningsværdi, og det er jo så andre, der kan se det nu. Så det giver en masse konkurrence og en masse involvering for klubberne herhjemme i Danmark. Så det er et naturligt step, vil jeg sige, i forhold til den udvikling, FIFA er i gang i. Og det er rigtig, rigtig stort herhjemme. Bestemt den største turnering på dansk grund, som jeg lige husker det. Og apropos forbindelsen til FC København, jeg ved, at du spiller også i anden division, tror jeg faktisk, i en klub ude på Amager. Hvordan er det nævner sammenlignet med de virtuelle evner til fodboldspillet? Ja, altså, jeg spiller i Danmark, så vi rykker godt nok ned på anden division. Jeg vil sige, at potentialet er stadig markant højest på den virtuelle bane. Der er niveauet nok lidt højere. Men hvem ved, hvis man kommer ind i et professionelt miljø på den rigtige bane, hvad det kunne blive til. Men jeg må nok erkende efterhånden, at jeg er nok bedst med controller i hånden og ikke med bolden nede i fødderne, selvom at det er vel okay at spille Danmark-serien. Det er til trods for alt lidt svært at kombinere begge ting på samme tid, så der er sådan lidt en grænse for, hvor højt op jeg kan nå i rækkerne. Men jeg er ganske tilfreds med at spille lidt anden division og lidt Danmark-serien, og så kunne spille FIFA på verdens eliteplan ved siden af. Det er jeg glad for. Og som Nordspiller herinde i Telia Parken, nu med den blå-hvide trøje på, hvordan har du det egentlig med alt det her? Ja, det har jo været en lidt, det har gået stærkt. Det har været lidt hektisk selvfølgelig at komme på plads og sådan noget, og der har været en masse ting. Blandt andet den E-Superliga her, som kommer nu, og en masse ting. Man skulle lige finde fodfæstet, men det er selvfølgelig fantastisk at være på plads endelig. Og meget dejligt at have den her arbejdsplads, at kunne komme herind på kontoret og være sammen med andre mennesker, som deler den samme passion og den samme viden om e-sport og FIFA. Så det har været rigtig, rigtig dejligt, og jeg tror kun, det kommer til at blive endnu bedre. Så jeg er sådan ovenu lykkelig faktisk, for at sige det sådan lige ud, for at jeg er havnet her og kan dele ligesom min passion med andre også. Held og lykke.